Kom til Grill Event og mød alle dine favoritmærker inden for grill og elværktøj. Her har du muligheden for at se dem live i aktion, teste dem selv og dykke ned i detaljerne med eksperterne. Lad tricksene bag kulissen og lad dig forføre smagsoplevelser, du aldrig har drømt om. Og husk, vi er her for dig, så stil alle de spørgsmål, du brænder inde med. Men ved du hvad? Selv hvis du falder pladask for den perfekte gadget, er det slet ikke det vigtigste for os. Nej, det vigtigste er, at du går hjem med en taske fuld, gode oplevelser og ny inspiration. Og skulle du få lyst til at se flere produkter, så er der kun en kort gåtur over til vores showroom hos XL Bygkælder. Og der er mere. Kom og prøv kræfter med de nyeste batteridrevne elværktøjer, eller lad dig imponere de mange nye robotpindeklipper, der står klar til demonstration. Så hvad siger du? Er du klar til at blive inspireret, lære noget nyt, og måske endda finde dit næste yndlingsprodukt til haven eller grillen? Vi kan næsten ikke vente med at byde dig velkommen til en dag, der er spækket med inspiration, gode oplevelser og selvfølgelig masser af grill og elværktøj til have og gøre dig selv interesseret. Vil du have endnu mere ud af grillevent? Tilmeld dig vores nyhedsbrev og få al den information, du behøver, direkte i din indbakke. Alt du skal gøre er at scanne QR-koden eller besøg os på homeshop.dk. Det tager kun et øjeblik, og så er du på forkant med de seneste nyheder om grillevent. Vi håber at se dig til grillevent hos Homeshop Industriparken 16 i Kælderup.